I Pædagogisk Bogklub bliver du præsenteret for de bedste bøger inden for pædagogik, læring og psykologi. Hver måned udvælger vi de bøger, som er mest til gavn for dig, der arbejder med pædagogik til daglig. Det vi ser på, når vi udvælger en bog, det er først og fremmest, om bogen kan bruges i praksis. Det er vigtigt, at en bog formidler et budskab, der er både tydeligt og anvendeligt, og at du så at sige kan putte bogen i tasken og tage den med på arbejde og bruge den allerede i morgen. Og det er den slags bøger, du især finder i Pædagogisk Bogklub.